Jeg har styr på det hele. Jeg har bare lidt stress på, for jeg skal finde nogle papirer, som jeg skal bruge her lige om lidt. Og jeg tænkte på, om vi kunne... Bestillingerne, det er fint nok, men jeg tænkte på, om vi kunne rigtig møde her til en time senere, fordi jeg er virkelig lidt presset. Og jeg tror virkelig ikke, at jeg kan nå det hele. Okay, super. Så gør vi det. Vi rykker møder til kl. 19.30. Vi har foredrag allerede igen i morgen kl. 8. Okay, det er fint. Det lyder godt. Så gør vi det. Okay, vi ses her. Alle tror, mit liv er perfekt. Jeg får gode karakterer og er populær i skolen. Men inderst inde føler jeg mig ensom. Når jeg kommer hjem fra skole, bliver jeg overset af min mor. Hun tænker ikke på andet end sig selv og sit arbejde, og er ligeglad med, hvordan det går mig. Min facade er blevet min identitet. Jeg kan ikke længere være mig selv. Mine bedste veninder ved ikke engang, hvem jeg rigtig er. Alt jeg vil er en smule kærlighed og opmærksomhed hjemmefra. Men det er svært. Lige nu vil jeg bare gerne være alene. Lukke øjnene og aldrig nogensinde se virkeligheden i dem igen.